Nu skal du stoppe med at snakke til dig selv igen. Nej, vi er faktisk i gang med dem her. Det er meget vigtigt, for det er uddebiteret. Du er godt klar over, at vi har et mentalt problem. Vi skal have det ordnet. Men det kan vi jo ikke. Vi skal have professionel hjælp for at få det her ordnet. Nej, vi skal... Nu skal du holde kæft. Nej, jeg skal ikke. Jeg skal ikke holde kæft. Det er dig, der skal det. Og det er også dig. Nu tager vi det her helt stille og roligt som et civiliseret menneske. Vi kan ikke have, at vi render rundt og skændes konstant. I giver mig mareridt. I giver mig stress. Hvordan skal jeg nogensinde kunne fungere som et normalt menneske, når I to bliver ved med at kvæse min hjerne som bare en pude? Nå ja, men jeg synes jo bare, det var lidt sjovt, jeg kunne se min næse. Ja, men det er ikke det her tidspunkt, du skal snakke om din næse, vel? Vi har travlt. Og klar over det? Vi har en masse skoletimskvært. Nej, vi har jo ikke lektier for. Og hvad så? Der er stadig meget, der skal gøres. Nu skal du stoppe med at være så aggressiv. Vi kan godt tage det her stille og roligt. Sådan lidt peace and harmony. Vi tager sådan et skridt ad gangen. Og så prøver vi. Jeg kan se min næse. Nu skal du stoppe med det der. Vi kan ikke bruge det til noget. Ja, jeg har øjne. Jeg kan også se din næse. Eller det er faktisk min næse. Men du skal tie stille. Jeg kan også se foden. Foden er flot. Foden er rigtig fin. Men det betyder ikke, at jeg skal fortælle dig, at det bliver dødsrøv. Det er det samme, jeg står foran spejlet. Så kommer den også altid. Jeg kan se næsen. Men mennesker har en næse. Hvad gør det godt for, at vi bliver nødt til at lukke døren? Jeg får stress af den dør nu. Stress er ikke godt. Men så skal vi lige lukke den anden dør. Du ved ikke om stress i ryggen, at du skal holde kæft nu. Kan du holde kæft? Hold lige. Gin. Vi skal lige lukke den anden dør, fordi den er åben, og der er mine vigtige sager i den. Vi går. Du skal ikke afbryde os, når vi snakker. Det er mund. Hvor er vi bare gode mennesker. Vensker. Jeg skulle lige til at sige vensker. Hvor er vi gode vensker? Jeg kan se næsen. Hold så! Hvis det ikke var fordi, jeg havde en anden persons sko på, så havde jeg sparket mig. Nu ved du det. Du har lige svinet mit gulv. Jeg beklager, men hun irriterer mig. Og hende, hun ejer Vanish. Vanish Oxyasken. Stort pink farvel til plet. Nu skal du holde kæft med det der. Stakkels mig, jeg bor på værelse med hende. Jeg gider ikke høre på det for stadig der. Det kan ikke passe. Det giver mig hovedet. Okay. Kan I se? Øjnene begynder at blive røde. Kan I se? Øjnene bliver røde. Næsen bliver ondt. Øjnene bliver røde. Tænderne bliver tørre. Vi skal tie stille nu. Ja, nu siger jeg stille. Nej, det kan vi ikke. Jo, I tier stille. Der er stadig dem, vi ikke Nej!